december tog jeg til Tallinn med en masse af mine rullevenner for Frisk. Og så kom en masse af rullemødrene hen til os og spurgte, om vi ville lære dem en dans midt i lufthavnen. Så ja, de andre, der sad, der blev nok meget entertained, vil jeg sige. Og nu var det tid til at flyve. Og midt i flyvningen, så begynder min mor at starte en samtale på hele flyveren, om en rabarber var en grøntsag eller en frugt. Og hun får også stewardessen til at finde ud af det. Og det var åbenbart en grøntsag. Så ved I det. Den samme aften, som vi landede, skulle jeg ned og træne på gulvet, og der var harpiks overalt på gulvet. Det var ikke godt. Først fik vi morgenmad på hotellet, og så gik vi lidt ud og oplevede lidt af Tallinn, fordi jeg skulle først lidt sent i aften. Først var der opvarmning, og så skulle jeg løbe mit program bagefter. De andre dage var jeg bare henne i hallen og hæppede på de andre. Tak for en god tur til Tallinn.